Det kan være rigtig dyrt at ansætte de forkerte sælgere. Det tænker jeg, alle ved. Det er common sense. Men hvad kan man egentlig gøre ved det? Du kan selvfølgelig køre nogle ret stramme interviewprocesser. Det er jo typisk det, der sker også. Men det, der virker bedst, det viser undersøgelser, at hvis du kan stille en konkret case over for kandidaten, så bliver det lidt nemmere at forudsige deres performance. Og det kan man gøre med Freja. Lad mig prøve at vise dig, hvordan. Det er i alt 6 steps. Det første, jeg vil anbefale, det er selvfølgelig, at du får kandidater nok til den her stilling. Step 2, det er, at du sorterer ud ret groft. Så du tager selvfølgelig en samtale med de relevante kandidater, der er ansøgt, fortæller dem lidt om stillingen, naturligvis, og så finder du ud af, om deres erfaringsniveau det er højt nok til at bare komme ind. Så du sorterer dem videre, eller fra, du tænker, der ikke er relevante til stillingen, og så går du videre med resten af kandidaterne. Det er så nu, at du kan give dem en kort brief omkring en opgave, de skal løse. Fordi der er jo meget omkring sælgere i dag. Der er jo mange forskellige former for sælgere derude, men hvis der er en ting, de har til fælles, så kan de sagtens fortælle, hvordan de sælger. Men i praksis, så er det jo bare noget helt andet. Og det tager jo nogle gange typisk flere måneder, for man virkelig får at se, om de her sælgere, de egentlig kan sælge, eller booke møder, eller hvad man nu skal ansætte til. Så nummer 3, have en kort opgave, brief kandidaten omkring det, send det til kandidaten, så de kan forberede sig en smule. Step 4. Giv dem adgang til Freja AI til selve opgaven. Vi viser det om et kort øjeblik. Her lader du kandidaten arbejde med den her AI-bot, eller den her fiktive køber, frem for at du skal bruge tid på at køre og simulere nogle rollespil selv. Efter det, i step 5, der går du ind, logger ind og får overblik over alle de her kandidater, og så kigger du på, hvem er det egentlig, der kan finde ud af at sælge her. Det sidste step, 6, det er selvfølgelig, at du tager de bedste kandidater med videre, og her kan du selvfølgelig få en lidt dybere samtale med dem. Jeg tænker, der skal være noget med kemi, et match, noget med kulturen osv., men så har du i hvert fald gjort det efter alle kunstens regler. Du har simpelthen udfordret dem på en opgave, og du har hørt, hvordan de kan performe over en telefon. Lad mig vise dig det, hvordan du gør. Lad mig vise dig en helt konkret case. En af vores samarbejdspartnere hedder Autobahn. De skulle finde en mødebooker. Så de producerede den her one. Det blev en 2-pager. De vil sende ud til diverse mødebooker, så de kunne tage ind på den her opgave. Det er jo selvfølgelig meget vigtigt, at du beskriver opgaven grundigt, så det vil sige, hvem er kunden? Hvad er det for et produkt, der skal sælges? Hvad er det for nogle typiske indvendinger, vi møder for den her kundetype her? Hvad er det for et scenarie? Naturligvis, er det mødebooking? Er det direkte salg? Skal vi indhente noget permission? Og hvad er målet? Det overordnede mål selvfølgelig med de her opkald. Så man giver selvfølgelig de bedste forudsætninger for, at kandidaten lykkes, således så vi får sådan en retvisende performance som overhovedet muligt. De allerbedste, de går selvfølgelig ind og laver noget research selv, så de er top forberedte. Så får de adgang til Freja. Her har vi skabt ham, der hedder Karl, som er ejerleder. Det er jo typisk dem, de går efter i den her branche. Det er så IT-konsulenthuse. Og den er egentlig klonet ud fra den her ICP, som der bliver mødt derude. Det er en klassisk kunde, og det er en undersøgelse, Autobahn selv har lavet ud fra, hvem er deres kunder, hvem køber mest deres ydelser. Så kandidaten får tilsendt et link med ham Karl her i og en one-pager. Så anbefaler vi, at man egentlig laver et kald. Det kan være forskelligt. Der er nogen, der siger, at det er bedst ud af 3, det er bedst ud af 10. Men jeg har i hvert fald den tanke omkring det her. Hvis de skal ud på telefon i din virksomhed, så er det første kald, du gerne vil høre. Hvordan performer de der? Og vi behøver jo egentlig ikke mere. Vi ringer op til Karl. Du skal selvfølgelig ikke gøre noget. Du skal læne dig tilbage, og så skal du lade kandidaten arbejde sammen med AI-botten her. Når alle er færdige med deres kald, så logger du ind i Freja, og så får du selvfølgelig det overordnede overblik. Det, som er interessant at se her, det er jo selvfølgelig, hvem er topperformerne. Det kan du se på sådan et leaderboard til opgaven. Hvem performer i midten, og hvem performede knap så godt på opgaven. Det er naturligvis ikke pointene alene, der skal bestemme, hvilke kandidater, der går videre, men det indikerer i hvert fald et eller andet. Der er også nogen, der slet ikke tager et kald, fordi at de simpelthen ikke de kommer med dårlige undskyldninger, så der får du faktisk også sutreret nogle kandidater fra, der ikke vil være, klar nok til den opgave, at de skal sidde på hos dig. Så det du gør, det er, at jeg vil starte med at tage den bedste performer, det er Rosa.
du ser, hvis jeg lige flytter den her, så kan du se, at hun er allernederst her med en gennemsnitspoint på 90. Så hvis du klikker på Rosa, så kommer du ind, så får du noget statistik på hende, og nu har der selvfølgelig kun lavet det her ene kald, og der vil du kunne gå ind og se den ene samtale på Karl. Det, som er interessant at se her, det er jo selvfølgelig, hendes talehastighed, den er fremragende. Der er rigtig mange, der træner det med talehastigheden. Så her får du altså en kandidat, der taler inden for de der 120-180 ord per minut, som er glimrende. Så er der selvfølgelig givet noget feedback til selve kandidaten, hvis det er, at de skal øve sig på noget på den her ICP, og det er i hvad kan man sige, det her kontekst, der er det i hvert fald, at indlægget skal være kortere og mere præcis, fordi det er inden for disken, der er det en, der er en D'er her i hvert fald, der skal man være ret konkret. Men ellers glimrende. Så det man vil gøre, det er, at man vil gå ind og høre selve samtalen. Den har jeg ikke adgang til lige her, men det vil du have. Der kan du simpelthen høre samtalen, altså hvordan formulerer kandidaten ordene, hvordan håndterer kandidaten indvendingerne, hvordan præsenterer kandidaten dit produkt og det her offer her, som man jo typisk bliver nødt til at have på en eller anden måde, hvis man skal have booket et møde. Så det er det. Normalt vil du skulle bruge en masse tid på ligesom at lave de her rollespil selv med alle kandidaterne. Her har du dem, og du kan lytte til dem, du kan downloade optagelserne, du kan dele dem, og ud fra det kan du vurdere, hvem du gerne vil have med videre. That's it. Det er ret simpelt. Ring til mig, skriv til os på Freja AI, og så vil vi naturligvis gerne fortælle meget mere omkring, hvordan vi kan hjælpe lige præcis dig med at minimere risikoen for at ikke ansætte alt for mange kandidater, der måske er lidt for bange for at tage telefonen, og der måske ikke er så god, når det kommer til stykket, til lige præcis at ringe til de her kunder, du gerne vil have fat i. Det var det. Ha' det godt. Hej.